Jeg hedder Pernille og er 49 år og har ADHD og fik det konstateret, da jeg blev 40. Jeg forstod jo pludselig, hvad det var, der havde været svært i hele mit liv, da jeg fik diagnosen. Jeg har hele mit liv kæmpet med at føle mig anderledes. Følte mig forkert. Folk forstod mig ikke. Og det er nok det, der har været allersværst. Men det har også været svært at skabe kontakter, ordentlige kontakter til andre folk. Og bevare kontakterne. Jeg har svært ved at indgå i sociale sammenhænge, som bliver det samme og det samme. For eksempel en sportsgren, hvor man laver det samme hver gang. Det bliver meget ensformigt, og når det bliver for ensformigt, så er jeg videre, for det kan jeg ikke. Og det er jo det, der er så paradoksalt, at man på den ene side har brug for struktur og orden og forudsigelighed og alt sådan noget, men samtidig, hvis det kører på i den samme gænge hele tiden, så bliver det for uinspirerende, det bliver for kedeligt, og så går jeg i stå. Så hele mit liv har jeg haft det rigtig, rigtig svært med alle mulige ting. Jeg har også været ude i kriminalitet. Jeg har bare været så heldig, så jeg blev ikke nuppet. Jeg fik jo hele tiden at vide, at jeg var ikke god nok til noget som helst. Jeg fik hele tiden at vide, at det kunne jeg ikke, og nu skulle jeg tage mig sammen. Og lige pludselig fik jeg en masse credit, fordi jeg turde gøre nogle ting, som andre ikke turde. Hvis man skal kigge på, hvad der kunne have hjulpet mig, så var det helt klart, at der var nogen, der havde lyttet til mig og taget mig alvorligt. Hvis man nu spurgte ind nysgerrigt og spurgte, hvad skete der? Så vil man formentlig få en dialog om, hvad var det, der skete, for så dømmer du mig ikke, og jeg har ikke behov for at gå i forsvar. Og på den måde kan man opnå en langt større dialog og indsigt. Og personen, det handler om, som nu i det her tilfælde var mig, fik også mere indsigt i mig selv, for der blev åbnet op. Jeg havde en bostøtte, som var helt eminent til at åbne. Og det betød rigtig meget for mig. Og det har gjort, at jeg har fået en rigtig stor indsigt i, hvad det er, der virker. Og hvis jeg skal forklare for folk, hvad det er, der sker inde i hovedet, udover at man har krudt i røven og har svært ved at holde fokus, så er for eksempel ens hoved fyldt op til randen. Og hvis jeg skal forklare det, så vil jeg forklare det sådan her, at alle ved, hvor meget der er i hovedet i december måned. Sådan er det hele året rundt for en, der har ADHD. Så fyldt er der op i hovedet konstant. Der er også en fordel i at have det drive, som vi har, for vi kører bare på. Altså, vi er de bedste projektledere i hele verden. 3 måneder. Banker derudad. Men så knækker kurven. Så derfor er det kun projektledere. Vi kan ikke have sådan en fast stilling, fordi så kører vi jo også selv ud over rampen fuldstændig. Så vi har ikke et flow, der bare er normalt. Det er jo 5. gear eller bakgear. Og når du bliver inviteret til et eller andet, og du har været til et arrangement 9., 3., 4. dag, og det her er 5. dag, men så kan du ikke mere. Og der kan omgivelserne hjælpe rigtig meget ved at være forstående overfor, at man faktisk siger, ved du hvad, jeg magter ikke. Jeg har simpelthen haft for meget i kalenderen. Og det tager rigtig lang tid at vende sig til. Også at vende sig til, at man har brug for at trække sig. Hvis man forestiller sig, at alle fokuspunkter er prikker, i mit tilfælde, der er alle prikkerne lige store. For et almindeligt menneske, der er det, der er i fokus, det er størst, og alle de andre prikker, de bliver mindre, og dem kan vi sortere fra. Det kan en med ADHD ikke. Det vil sige, det bliver rigtigt. Man observerer alt, man tager alt ind, forholder sig til alt, hvad der foregår i et lokale eventuelt. Og det bliver jo mega udmattende at være nede og handle, så man kommer hjem, man er helt kvæstet, for man har bare været, alle sanser har bare stået fuldstændig i alarmberedskab. Altså, jeg husker, at jeg var på en arbejdsplads, hvor jeg stod for webshoppen og sendte hver dag pakker og pakkede ordre og så videre. Og når vi kom til højtid, så stod der en 7-8 mand nede i det der lokale. Jeg var så træt, når jeg kom hjem, fordi jeg var vant til at stå dernede alene i fred og ro og kunne fokusere. Nu kostede det mange flere ressourcer for mig at holde fokus, fordi der var en 7-8 mennesker, der rendte rundt nede i lokalet også. Og det gjorde jo, at jeg havde brugt mange flere ressourcer på at holde fokus. Så når jeg kom hjem, så var jeg fuldstændig basketræt. Og det er sådan nogle små ting, men det kræver, at man lærer at lytte til sig selv, og at omgivelserne hjælper en og støtter en, når man så siger, jamen jeg har svært ved det og det, og kan du ikke hjælpe mig med at gå hjem? Fordi jeg har også svært ved at gå hjem til tiden, fordi jeg skal lige være færdig.
Så det har jeg altid på alle arbejdspladser. Så må jeg have folk til at sige til mig, Pernille, nu er klokken 5, så nu skal du til at gå hjem. Nogle af de der strukturredskaber, der er, og de redskaber, man bruger, de er jo meget forskellige, fordi de skal tilpasses til den enkelte. Nu er jeg endt med, at jeg har simpelthen en fuldstændig old-fashioned kalender. Et andet redskab, der fungerer for mig og har fungeret i mange år, men som jeg ikke bruger ret meget mere, det var, at da jeg havde børn, så havde jeg kæmpe whiteboard-tavle. Skrev man datoerne på hver måned, og så havde jeg lavet små billeder, fordi det var nemmere at se et billede, fordi det hurtigt afkodede jeg. To-do-lister, det laver jeg stadigvæk, og jeg gemmer dem. Hvad som helst af ferie, der er lavet pakkelister. Og så laver jeg generelt to-do-lister, hvis jeg skal nå nogle ting i løbet af en uge. En måde at lære at sortere i og prioritere, det er at tage alle tanker, du har, alle de drømme, du har. Dem forestiller du, der er balloner med helium i. Du står krampagtig og prøver at holde fast i dem alle sammen, og det er altså dit hoved, de her tanker er inde i. Og dit hoved prøver at holde i de her mange balloner, der gerne vil flyve alle mulige steder hen. Der kan man så forestille sig, at de der balloner, dem kan man så binde fast til bordbenet, dem der sådan lige kan vente lidt. Så er der nogle af dem, er det her realistisk inden for de næste par år? Nej, det er det nok ikke. Er det noget, du virkelig stræber efter? Nej, det er det måske heller ikke. Nej, men hvis du så virkelig fortryder, så kommer det nok tilbage. Så den giver du slip på, og så lader du den flyve og sige, den kommer tilbage, hvis jeg har brug for den. Og så tager du en ballon, og det er den, der er den vigtigste, og den går du med og siger, og de andre har du bundet fast, og nogen har du lavet flyve. Og så tager du og håndterer den ballon. Og når du har håndteret den, så er luften gået ud af den, og så er den færdig. Så kan du tage en af dem fra bordbenet. Bare lav små planer. Og lad være med at sætte dig så store mål, så du drukner i målet. Fordi bedre at have 10 små succeser, end en stor fiasko. På den måde så har det er nogle visualiseringsredskaber, som jeg har glæde af, fordi jeg kan forestille mig det. Altså nogle af de ting, jeg plejer eller har brug for hjælp fra til andre, det er, at når de observerer, at jeg er på vej ud af en tangent, om det så er, at min krop er helt urolig, eller at jeg bare snakker i et væk, eller at jeg er helt op at ringe. For eksempel på min gamle arbejdsplads, der havde jeg en aftale med dem, at hvis jeg blev helt op at ringe, så skulle de bare komme og gøre sådan her til mig. Fordi så kunne jeg ikke argumentere. Hvor hvis de kom og sagde, Pernille, du skal lige slappe lidt af, så begyndte jeg jo straks. Ja, men det er også fordi, og så kom man med. Og igen, det der fuldstændig åndssvagt. Jeg reflekterede ikke over tingene. Og jeg er jo nødt til at reflektere over tingene, for at jeg kan lære af dem. Og derfor er det meget bedre med et synligt, okay, så må jeg nok hellere lige. For ellers så opdager jeg det først, når jeg er kommet hjem. Shit, sikken en dag det har været. Jeg har jo været helt oppe at ringe. Fordi jeg opdager det først, når jeg kommer over på den anden side. Så der kan folk hjælpe med at lige sådan. Hvor der kan folk være rigtig stor hjælp bare at spørge ind og sige, kan vi ikke på en eller anden måde finde et hjælperedskab til dig, eller findes der ikke en app, der kan minde dig om medicin, hvis du nu er medicin, eller hvad? Altså, det er jo lige meget, hvad det er. Det er det der med at snakke om det, prøve at hjælpe, men ikke komme ind og tage over. Du skal bare gøre sådan her, fordi så virker det. Nej, for det, sådan er det ikke. Men kunne vi ikke prøve at finde et redskab sammen, som du kan bruge? Du må prøve lidt af. Men en af de ting, der så i hvert fald er kendetegnet, og jeg ved, at så er jeg på gale veje, så er det virkelig en lortedag, det er, når jeg så går ud i køkkenet og starter min morgenrutine, over med skraldespanden, begynder at vande planter. Gud, jeg har også vasketøj, der hænger. Pludselig er formiddagen gået, og jeg har ikke fået spist den morgenmad, der står inde på bordet. Så skal jeg sige, okay Pernille, nu går du ind og laver en liste over, hvad er det, du skal i dag? Så er det tilbage på sporet. Og så kan jeg følge den liste hele dagen. Hvis en dag går godt, når det sådan går rigtig godt, så er det jo op om morgenen, når jeg kommer ud og får lavet min morgenmad og kaffe. Og jeg får nået de ting, jeg skal og har planlagt. Uden at jeg skal anstrenge mig for at skrive en seddel og huske mig selv på og hele tiden tilbage til den seddel. Det er en god dag.